Hej. Hej Maria. Du stod tredje gang. Åh ja, får det helt sved på panden der. Men vi skal nok få det til at lykkes. Så må det blive sådan her jo. Jeg håber, der er lyd. Det har jeg slet ikke spurgt om. Men jeg håber, lyden er god. Så må vi lige se her. Det der, den er der irriterende, hvad jeg sidder og kigger på. Ja, ja. Jeps, så er du igennem. Pyt, det kommer. Alt er godt. Alt er godt. Alt er altid godt. Så skal jeg lige se, om jeg kan finde det herover på YouTube. Se her en gang. Fedt mand, lyd, Pia, hej. Så må vi se, så skal jeg arbejde heroppe i dag. Det bliver spændende, om jeg kan holde mig inden for billedet. Nå, hej og velkommen til. Mit navn, det er Sofie. Sofie Bunde. Og tak, fordi I kigger med. Jeg skal prøve at lave sådan en live her. Det kan godt være, at der sker alt muligt. Det får vi at se. Men velkommen Maria, og velkommen Mette, og velkommen Pia. Tak fordi I er med. Det er virkelig, virkelig dejligt. Og det er jo faktisk Mette, der har ansporet mig til at lave sådan en live her. Fordi at hvis I ikke kender Mette, så synes jeg bestemt, I skal ind og kigge på hendes YouTube-kanal. Hun laver nogle rigtig skønne lives. Det er rigtig, rigtig hyggeligt. Hej Heidi. Velkommen. Velkommen alle sammen. Jeg kan altså godt se, at der er sådan lidt en kant heroppe på mit bord, og sådan noget, men jeg tør simpelthen ikke at rykke mere ved min telefon lige nu, fordi nu er den skarp, og det er ligesom det, vi gerne vil have. Så jeg tænker, at vi kører på. Ja, det er Mettes skyld. Det er rigtigt, Maria. Men på en god måde. På en god måde. Jeg synes, det var dejligt at se, at Mette, hun laver sådan nogle fede lives, og hvis I heller ikke har hørt hendes podcast, så skal I helt sikkert unde jer at gå ind og lytte til dem. Det er så hyggeligt, og hun har sådan en mega dejlig podcast-stemme, så dem kan jeg varmt anbefale. Jamen selv tak, Mette. Det er din egen fortjeneste. Det er så godt gået. Så nu læser jeg bare lige jeres kommentar her ved siden af. Fedt. Men jeg har jo lavet kort i mange år. Der er måske nogle af jer, der kender mig, og der er måske nogle af jer, der aldrig har hørt om, hvem jeg er. Men jeg har lavet kort siden helt tilbage i, lad os se, 2006 må det være. Så det er efterhånden et par år. Men jeg har aldrig lavet en YouTube live før. Jeg har lavet lives på Facebook og en masse andre ting, men jeg har aldrig prøvet at lave sådan en live her. Men jeg tænkte, nu prøver jeg, og så må vi se, og det kunne være, det blev mega sjovt, og det kan også være, det går helt i skvadre, og så var det bare den eneste gang, jeg lavede live. Vi får se. Men det håber jeg ikke. Jeg tænkte, at altså, I skal endelig bare stille spørgsmål undervejs, hvis der er noget, I gerne vil vide, eller hvis der er noget, jeg skal uddybe eller noget. Men jeg har taget et stykke karton med i dag, fordi at jeg var dælme i tvivl om, hvad jeg skulle lave her første live. Ikke fordi jeg ikke havde nogen idéer, men fordi jeg simpelthen ikke kunne vælge mellem alle de idéer, jeg havde. Så jeg tvivler på, at det bliver den sidste live, fordi at mit hoved er ved at springe med idéer til, hvad man kunne lave sådan en live her omkring. Mette, du er sød. Du skriver, tak, jeg skal lave flere. Ja. Nu ser vi, hvordan det går. Men jeg tænker også, planen er at lave flere. Så jeg håber, at det bliver interessant for jer at se i dag. Jeg har fundet et stykke mønsterpapir. En af de ting, som jeg elsker allermest ved at lave kort, det er mønsterkarton. Oprindeligt er jeg uddannet tekstildesigner, og jeg elsker mønstre. Det er helt klart noget, som fanger mig, og som fangede mig også, dengang jeg startede med at lave kort. Mønstre og farver. Jeg elsker farver. Ikke som i, at måske mine kort er mega farveeksplosioner, men jeg elsker klare farver, jeg elsker pastelfarver, jeg elsker farvesammensætninger, farveteori, og jeg elsker teknikker, ud over det her med mønsterpapir.
Jeg er ikke så vild med farven brun. Det er ikke lige, det er ikke en farve, jeg bruger så meget. Jeg vil nok hellere bruge sort eller grå som kontrast. Men ud over det, så kan der jo godt snige sig en brun ind. Jeg nu sidder lige og kigger, men jeg har for eksempel et pindsvin her. Den er brun. Og så er der en anden ting, som jeg bare virkelig godt kan lide ved at lave kort, og det er at bruge kortskitser. Og jeg har også nogle tidligere videoer liggende her på kanalen, der hedder Skitse Søndag, hvor jeg har lavet forskellige kort ud fra et ark mønsterkarton. Så hvis det er noget, du synes, der kunne være spændende at se, så kan I jo se dem. De er ikke særlig lange. Jeg prøver at cutte dem ret meget sammen. Men der er også det der med, når man laver sådan nogle videoer, ikke lives, men almindelige YouTube-videoer, at man bruger enormt meget tid, det gør jeg i hvert fald, jeg bruger enormt meget tid på at redigere, slette og sætte sammen, og så måske lidt tale ind over. Og jeg tænkte, ej, det kan, altså, det er også fedt, det kan også noget, men måske det er også bare meget fedt, det der med at være helt autentisk og bare gå live, og så vise jer processen, så det ikke bliver så poleret hele tiden. Det er i hvert fald noget af det, som jeg tænker rigtig meget over i forhold til alt det her sociale medier, at det ikke bliver for poleret, at det ikke bliver for pænt. Vi skal også ture og vise alle fejlene, og især også, hvordan vi så kommer videre, altså når vi laver et eller andet, hvor vi tænker, ej okay, det der er bare noget, der er løgn. Hvordan retter jeg så op på det, eller sådan. Fordi jeg tror, det er der, vi lærer allermest af hinanden. Og det er blandt andet noget af det, jeg håber, de her lives, de kan inspirere til. Og så har jeg lagt nogle skitser her i dag. Og nu har jeg lige en kat, der også vil lukkes ud, fordi at, det skal jo ikke være nemt, det her. Så lige et øjeblik. Hej, og jeg kan se, at I faktisk er 14 på. Hold da op. Hej alle sammen. Det var mange. Velkommen til. Det jeg tænker, at jeg gerne ville i dag, det var, at jeg har fået sådan lidt en sjov idé i forhold til at lave skitser. Eller lave kort ud fra skitser. Fordi at noget af det, som at jeg øver mig rigtig meget i, det er at prøve at slippe min overtænkning lidt. Jeg kan godt overtænke et projekt sindssygt meget. Og tidligere, når jeg har lavet lives, så har det altid været, hvor jeg har lavet et kort til at starte med, altså før liven, og så har jeg ligesom vist, hvordan at jeg gentog det kort. Og det er jo meget rart, for så ved man jo, hvad man skal lave og sådan, men det var faktisk ikke det, jeg havde lyst til i år, med, og slet ikke med de her YouTube live. Jeg havde kun tænkt mig, at det blev lidt mere legende, og det blev lidt mere eksperimenterende. Så derfor har jeg fundet på noget, der hedder skitserulette. Og det er fuldstændig, som navnet lyder, hvor at vi tager udgangspunkt i nogle skitser, men jeg ved ikke, hvilken skitse vi skal tage udgangspunkt i. Jeg har bare fundet et ark mønsterkarton, som jeg tænker, det kunne være sjovt at lege med. Og det her mønsterkarton, som jeg har med i dag, det er fra Picturing the World. For første gang har jeg fået Picturing the Worlds kit fra deres kitklub. Meget begejstret. Jeg synes, det er sindssygt flot, det her papir. Smukke, smukke farver. Og jeg tænkte, det kunne være sjovt at lege med det, men det er jo ikke fordi, at det skal være det karton. Og derfor så, det er der, jeg synes, skitserne de kommer til sin ret, fordi at, så er det ikke produktet som sådan, der måske er i fokus, men det er skitsen. Og så kan I alle sammen være med alt, hvad man har derhjemme, fordi at vi tager udgangspunkt i en skitse. Og så kan du måske selv have lov til at lege med. Jeg ser lige, hej Lone, velkommen til. Så lykkedes det at få chatten frem. Nå, var der også udfordringer med den? Ja, okay. Det er spændende i dag. Men udover det, så glædelig valentinsdag. Nu så jeg bare lige, der var en, der sendte et hjerte. Så har I givet nogen valentinskortet eller andet til nogen? Jeg har givet min mand et valentinskort, ikke fordi det er overhovedet noget, vi fejrer, men nu havde jeg det på lager, og jeg synes, det var lidt hyggeligt. Og så har min datter, jeg har to piger, min yngste datter, hun har siddet her til morgen og været kreativ. Hun var helt vild med, at jeg har fået lavet YouTube-studie herinde.
Så det kan også være, at hun dukker op en gang imellem i de her lives. Hun har i hvert fald spurgt, om hun må være ved. Men hun har siddet og lavet sådan en blomsterbuket ud af papir med roser. Så det har min mand fået i dag på Valentinsdag. Men ellers er det ikke sådan noget, vi fejrer ellers. Det var bare, jeg tror, det var mere tilfælde, end det var planlagt. Men han blev glad, så det var dejligt. Men hvad med jer? Har I lavet nogle valentinsprojekter? Kan jeg lige tage en tår kaffe imens? Det kan også være, at I bare skal sidde og kigge med, eller er det fordi, at I skal sidde og lave noget, mens jeg er på her? Har I gang i nogle projekter, eller sidder I bare og lytter og kigger, og måske drikker en kop kaffe? Mette, du skriver, du har ikke sendt eller modtaget noget, men synes, det er hyggeligt. Og Pia, du skriver overhovedet ikke. Men det er jo heller ikke rigtig en dansk tradition, vel? Så jeg er ikke sikker på, at den er kommet sådan rigtig for at vinde indpas her i Danmark. Men jeg synes alligevel, at det er lidt hyggeligt, det der med kort. At give et valentinskort. Jeg har også tidligere givet til mine piger. Lavet valentinskort til dem med lidt chokolade eller sådan noget. Jeg kan bare huske, da jeg var barn, jeg var meget tæt på min farmor. Og når jeg kom ned til hende, og det var valentin, helt tilfældigt, så har hun altid bagt sådan en chokoladekage, sådan en hjerteform til mig. Det var bare så sødt. Jeg følte mig bare enormt elsket, når man fik sådan en kage. Men det kunne jo have været alle mulige andre dage på året. Men det var bare sådan lidt særligt, når det var den dag. Hvad siger du, Lone? Dejligt at se og høre fra dig igen. Du slapper bare af lige nu. Det lyder skønt. Ja, og dejligt at se dig, Lone. Vær med. Tak fordi du kigger med. Og Mette, du skriver, for your information, så er der lang forsinkelse på YouTube i forhold til Facebook. Okay. Jeg tror ikke, jeg sender til Facebook i dag. Den er ikke koblet op. Jeg tænkte, jeg måtte hellere starte et sted. YouTube. Så kan vi koble de andre ting på. Men tak, Mette. Og Christel. Hej, Christel. Velkommen til. Du sidder og laver et kort til en kær kollega, der har fået nyt job. Og dejligt, du er live igen. Og tak skal du have. Ej, det er også fedt at kunne give et kort og sige tillykke med et nyt job. Mette, du skriver, jeg sidder bare og kigger på dig. Dejligt. men det, jeg havde tænkt, for lige at hoppe ud i det, så var det, at vi skulle lave det, der hedder skitsroulette. Og jeg har fundet en hel masse skitser frem her. Jeg kan rigtig godt lide de skitser fra det, der hedder Mojo Monday. Og det er en designer, der hedder Julie Tillman, som har designet alle de her skitser. hun designer ikke skitser mere, men hun er stadigvæk aktiv. I kan finde hende på, jeg ved, hun er på Instagram i hvert fald, hvor hun laver kort. Men hun har designet de her Mojo Monday skitser, og der er over 500 af de her skitser fra Mojo Mondays. Hvis I er på Pinterest, så kan man faktisk søge dem alle sammen frem ved at skrive Mojo Monday Sketch 1-500. Så kommer de alle sammen op. Jeg nåede ikke at printe alle 500, men jeg har printet fra nummer 400 til nummer 420 her. Og så var det, at normalt, hvis jeg ville sidde og lave et kort, så kunne jeg godt finde på, jeg har sådan en nummergenerator på min telefon, hvor at den kan finde, hvis jeg sætter den til find et nummer mellem 400 og 420, så kommer den op med et nummer derimellem. Og så tager jeg for eksempel, lad os sige, det var skitse nummer 403, at den lander på, så tager jeg skitse nummer 403, og så laver jeg et kort ud fra det. Det er super godt i forhold til at få gang i kreativiteten for mig, uden at sådan overtænke tingene. Så derfor så tænker jeg, at I kunne være min nummergenerator i dag og skrive et nummer i chatten, hvis I har lyst, mellem 400 og 420, og I kan både tage 400 eller 420 med os, og så vælger jeg, prøver jeg at scrolle ned og lande på et vilkårligt tal, og så tager vi den skitse, og så laver vi et kort ud for den. Ja,
Så det var sådan lidt det, jeg tænkte, der kunne være sjovt. Og hvis vi kan nå det, så kan vi jo lave flere kort. Vi må se, hvor langt det hele det strækker og rækker og alt sådan noget. Så hvis I er friske, så skriv fedt med det. Du har allerede skrevet. Ej, Lone, cool. I er begyndt. Jamen, gå amok og skriv et nummer mellem 400 og 420. Og så giver jeg lige et øjeblik. Jeg tager lige en tår kaffe, og så vælger vi et skitsenummer. I må også gerne skrive, om I synes, det kunne være sjovt altså at se det. Ah, hvor godt, I vælger forskellige numre. Det var jeg lidt spændt på, om alle bare ville vælge det samme. Ah, hvor godt. Er der nogen af jer, der arbejder med skitser? Hej Marianne, velkommen til. Er der nogen af jer, der arbejder med skitser, når I sidder derhjemme og laver kort? Eller hvad? Er det noget, I har prøvet før? Det kan også være, at I har prøvet det til konkurrencer, eller på messer, eller sådan noget. Hej Marianne. Mette, du skriver, jeg synes, det er en sjov måde. Jeg kan ikke se, at der er et hjerte i vejen. En sjov måde at gøre det på. Jeg er ikke selv god til skitser. Hvad er det ved skitser, Mette, som du ikke føler, du er god til? Jeg synes da, du er ret sej til sådan at bygge kort op. Men er det sådan... Ja, hvad med skitser er det, som du ikke føler, du er så god til? Pia, du skriver, nej, har aldrig prøvet det før. Fedt. Så kan det være, du bliver inspireret til at prøve det. Men det er jo også det der med, at der er også forskelligt, ikke? Fordi der er også nogen, der bare godt kan lide at hoppe totalt ud i det på bar bund, og så bare se, hvad der sker. Det gør jeg også nogle gange. Det er især, hvis jeg skal lære at lave ny teknik, så er det sådan. Men hvis med mønsterpapir, der synes jeg faktisk, at det er rigtig rart tit at have en skitse arbejde ud fra. Og det er også, jeg er også enormt visuel, så det der med at have en skitse, som jeg ligesom ved, okay, grundelementerne er ligesom tænkt for mig, så kan jeg bedre koncentrere mig om farver og pynt og sådan tekst og sådan noget, sådan selve stemningen på kortet. Hej Solbrit, godt at se dig, det er længe siden. Hej Mona, velkommen til. Og hvad skriver du, Marianne? En gang imellem, ellers lifter jeg fra færdige kort, andre har lavet. Ja, lige præcis. Altså, det gør jeg også selv. Det gør jeg også selv. Lone, du skriver, nej, ikke det, jeg har brugt meget. Og Heidi, du skriver, nej, det har jeg ikke prøvet før, men vil da helt klart prøve det i dag. Fedt. Sidder du og laver med nu også, Heidi, eller hvad? Det må du lige give lyd om. Mona, du skriver, du går med på 412. Ah, yes. Og Mette, du skriver, jeg bliver for ingeniøragtig med skitser. Bliver for stiv, men vis mig en reel, og så må jeg lave det. Ja. Og Solbrit, du skriver, ja, alt for længe siden, du savnede. Og det var du sød, Solbrit. Det kan være, vi ses til nogle af, messerne her i foråret. Det kunne være hyggeligt. Hold da op, Birte, du har hele spisebordet fyldt. Okay, fedt. Jamen, så lad os komme i gang. Men nu finder jeg lige, scroller lige tilbage her. Min computer, den er herovre. Så jeg scroller lige op til der, hvor I havde. Og så lukker jeg lige øjnene, det kan I selvfølgelig ikke se. Og så scroller jeg lige sådan frem og tilbage. I kan ikke køre det på min mus, for den er lydløs. Og så klikker jeg der. Hov. Og, hov, det kunne den ikke. Åh nej, nu ender jeg med alt muligt. Bup. Så tager vi den der. Kristel, 416. Yes, 416 it is. Lad os se. Jeg har lagt min nummerorden her. Men I kan se, der er mange gode bud. 416. Jeg ved, hvad det er. Jeg har faktisk ikke sådan rigtig siddet og kigget på de her. Jeg har bare lige printet dem ud. Kom.
Hvad står det der? 411, 12, 13, 14, 15. Det ligner, det er en tår. Nej, der var den gemt sig her. 416. Ja. Det ser spændende ud. 416. Så er det jo der, hvor man skal beslutte, om man vil bruge mønsterpapiret som baggrund, eller om det skal være noget af det, der er i forgrunden her. Og der skal i hvert fald noget tekst hernede. Og man kan jo i stedet for, altså nu er der jo cirkler på her, men man kunne jo lige så godt have stjerner på, eller hjerter på, hvis man var til det. Altså udskifte den her figur med det. Og så er der noget, en strimmel hernede. Det kunne jo både være karton, men det kunne også være bånd. Jeg har jo noget med bånd. Jeg håber sådan, at bånd den dag kommer tilbage som værende fedt igen. Ikke fordi man kan jo gøre, hvad man vil, men der er bare ikke der var en gang, da jeg startede med at scrappe, at der var det bare fedt med bånd, og alle havde bare bånd i alverdens farver, og der kom altid bånd ud også fra de amerikanske firmaer, når de lancerede en ny serie og sådan noget, der matchede til papiret og sådan noget. Det kunne jeg godt lide. Jeg kan godt lide, når ting de matcher. Nå, men vi skal jo finde ud af, hvad at vi skal gøre med denne her. Jeg tror måske umiddelbart, at jeg vil lave det her som cirklerne, og så vil jeg lave noget andet som baggrunden. Men hvad? Om jeg vil have det ensfarvet i baggrunden, måske med et eller andet tekstur. Ellers så bliver det sådan meget fladt måske. Bum, bum, bum. Okay. For det første, så skal jeg i hvert fald have fundet noget ensfarvet karton, som måske matcher lidt. Og jeg kan se, at vi ikke rigtig, hvis I kan se, det er nok lidt svært at se her på computeren eller på skærmen, men den farve, der er som bundfarve i det her papir, det er faktisk ikke hvidt. Det er sådan en mere varm beige. Så det skal vi også lige have fundet en løsning på. Yes. Nå, jeg har, hvis der er nogen af jer, der følger mig på Instagram, og hvis ikke, så hop ind og følg mig. Jeg hedder også Sofie Bonde Workshops. Så I måske set, at jeg har lavet sådan en kurv her. Og det er egentlig et farvekartotek. Skal lige se, fordi der kommer alle mulige skygger ned, når alt det her det er på. Ups. Det er egentlig et farvekartotek over alt det karton og sværter og sprays og alt det farve, jeg sådan har. For ligesom hurtigere at kunne danne mig et overblik, om jeg har en farve, der matcher til. Og lad os se, det er sådan delt ind, de her delt ind i rød, rød, orange, orange, gul, gul, grøn osv. hernedad. Og hvis nu jeg lige prøvede at tage den frem, der hedder blå og blågrøn. Lad os lige se, der var lilla. Hvordan er den blågrøn hen, og den røde? Ud til siden. Eller er den hernede? Jeg har sat den forkert tilbage. Det var lilla, lilla, grå, beige. Så er tanken nemlig, at når man så skal sidde og arbejde med sådan et projekt her. Jeg tror, den er herinde. Ja, grønt lå der. Den var der. Så ligesom finde ud af, hvad for nogle nuancer er der her i. Der er også noget rustrød, eller hvad hedder sådan noget rustorange farve her, der også kunne være rigtig flot. Men her der er alle mine farveprøver, ligesom på de farver, jeg har. Det er det karton, jeg har. Der er noget af det nye karton op for gavlhuset. Grunden til, jeg har ikke taget mønsterpapir med ellers generelt, men sådan noget lidt ensfarvet karton her, som jeg ved, jeg kan få igen, det vil jeg komme med i mit farvekartotek. Så er der noget spray her. Med spray kan man jo lave altså indfarve sit papir, ikke? Så den vil faktisk også være rigtig fin til det her mønsterpapir. Og så er der alt muligt karton. Og det er også lige så meget for, at jeg kan genbestille det igen og finde ud af, hvad er det for en farve, jeg mangler.
Det synes jeg nogle gange kan være mega svært at huske på. Og så står man der med sådan en lille strimmel og skal prøve at finde den rette op på skærmen og stadig. Det fungerer bare slet ikke, synes jeg. Og udover at der er sprays, så er der også mine Oxide Inks. Så nu skal vi finde ud af, hvad vi godt kunne tænke os her. Og jeg kan lige se, at jeg har skrevet noget her. Solbæk, du skriver desværre ikke i år, når du kommer ikke på messerne i år. Og det var ærgerligt. Ja, det er da en spændende skitse. Det synes jeg også. Marianne, du siger, at du starter bare, Sofie. Jamen, jeg går bare i gang. Jeg kaster mig ud i det. Susan, du skriver, at jeg er lige kommet på. Hej, Susan. Hvad skal du lave, og hvor har du alle dine skitser fra? Jeg skal lave kort, og jeg tænker, at jeg tager udgangspunkt i det her mønsterpapir fra Picturing the World's Kit Club, men man kan jo bruge hvilket som helst papir, man har. Og alle skitserne har jeg fundet inde på Pinterest, og jeg har bare søgt på Mojo Monday, så kan man finde dem. Og så har vi lavet lidt sjov med at lave en skitserulette, hvor at, dem, der var her tidligere, de skrev, hvilket nummer mellem 400 og 420, et tal derimellem, og så valgte jeg en af dem, og det blev så 416, og så blev det skidt til 416. Så det er der, vi er, Susan, så er du opdateret. Og du skriver også, Susan, ensfarvet med noget embossingfolder eller embossingpulver på med noget tekst eller blomster. Gode idéer. Gode idéer, lige præcis. Og Heidi, du skriver, hvad størrelse er kortet? Altså, jeg arbejder altid i danske mål af 6 eller så videre. Og jeg tænker umiddelbart, at det her det også bliver af 6. Man kunne sagtens strække den til at blive et slimline også, hvis det var. Så måske tilføje 2 cirkler mere, ikke? Så der var 5 cirkler, og så strække det ud eller lave det, så det kom langs ned her, og så have de her 3 cirkler op i toppen, og så denne her. Og så måske bare have noget white space hernede for neden, eller hvordan man nu vælger at lave kompositionen. Men lige den her, der tænker jeg, at jeg bare laver helt standard A6-kort. Jeg tror, at de fleste af de her skitser, fordi at hende her Julie Tillman jo er amerikansk, så tror jeg, det er amerikanske mål. Men der er jo ikke nogen mål på de her skitser, så altså for mig er det rimelig nemt at sådan oversætte det i forhold til, altså sådan, hvor tingene skal placeres henne. Jeg går ikke så meget op i, om det er altså, om afstanden er helt main til skitsen. Den er jo bare en inspiration. Og så starter vi med den, og så ser vi, hvor vi ender. Men jeg skal lige have fundet noget karton her. Tænker også, sådan en mørk kunne være flot, fordi så træder det her, karton virkelig frem. Ej, den er fin til den her spray stain. Er der nogen af jer, der arbejder med sprays? Den er lige lidt for turkis. Men den mørkeblå her kunne måske også godt gå. Så er det lidt et andet udtryk. Det er egentlig også meget flot. Jeg kunne godt tænke mig noget mørkt, fordi at jeg synes, det her karton er meget lyst. Og derfor så kunne det være en god kontrast med at få noget mørkt ind. Det kunne også godt være den der, men jeg tror faktisk ikke, jeg har så meget tilbage af den der karton. Apropos, jeg skulle have bestilt noget nyt. Så er der den her. Men den er næsten sådan, når jeg kigger på det, så tænker jeg, okay, den er mørk, den er mellemfarve, og så har vi nogle lysere toner, der ligger herinde. Og jeg vil rigtig gerne have en mørk farve som baggrund. Så jeg tror ikke, det bliver den. Men det kunne også godt være, at den her, den er altså virkelig også flot til. Men jeg havde faktisk også tænkt, det havde jeg tænkt tidligere, at jeg synes, de her gavlhusekartoner, de passede altså også ret godt til. Jeg tror ikke, det er planlagt, at de har tænkt, at det skulle farvekoordineres, men det passer bare mega godt i de her farver sammen med. Er det det, vi skal gå med? Den er jo næsten mindre til den deroppe. Men det her, det er sådan, jeg vil sidde og arbejde. Jeg synes, den er for lys. Jeg synes faktisk, jeg tror, jeg går med en af de her. Det kan godt være, den er faktisk for mørk. Ligesom om den er for lilla til nogle af de der andre der.
Ej, vi går med det der. Vi går med det der. Så har vi også noget forskellige at vælge imellem. Men så skal vi have fat i nogle sprays. Den der kunne også være flot. Den her farvekombination. Så kan godt være, at den næsten er bedre. Hvad siger I? Solbrit, du skriver, at det er Gavlhusets distress-papir, du har der. Ja, det her. Det er det. Og jeg har simpelthen bare klippet lidt af toppen. De her kort, de måler 8x10 cm. Og så har jeg prøvet at få der, hvor at der både var noget mørkt og noget lyst på kartonet. Altså, jeg ved det ikke, men jeg går ud fra, at de har printet det her karton, fordi de har tænkt sig at have det i sortiment længe. Så det er kun derfor, jeg har valgt at tage det med på mit farvekartotek. Fordi at jeg synes også, det er træls at sidde og lave prøver på noget, som man ikke har kan få igen. Og jeg vil aldrig gøre det på mit mønsterpapir, altså mønsterkarton. Men hvad siger I? Skal det være de to fra Gavlhuset, eller skal det være de to her tyrkise? Kan I se dem? Den ser meget blå ud, faktisk, den der på skærmen. I har da ikke særlig godt lys. Ligesom jeg kan rykke lidt på lyset heroppe. Hvad siger I? Florence, Maria, hun siger Florence og pistachio. Så det er den herovre. Og Jane. Hej, Jane! Det var også længe siden. Dem, du har i hånden. Nu har jeg ikke nogen i hånden længere. Du må lige skrive, Jane, hvad det er for nogen, du mente, jeg havde i hånden. Så lægger vi lige alle de her ud til siden. Susan, du skriver tyrkise, dem til højre. Det er dem herovre. Og Jane, du skriver Gavlhuset. Nå, det er fordi, jeg mener Gavlhusets papir. Yes. Marianne, du skriver også Gavlhuset. Så nu er der 2-2, eller hvad? Tjekise. Okay, I er rimelig enige. Eller lige delt. Det gør det jo ikke nemmere. Det gør det jo ikke nemmere. Men, jeg kan jo lige finde nogle cirkler frem. Jeg tænker, at vi går med de der cirkler. Vi lige kører det helt basic, simple and basic, cirkler og dies. Solbrit, du skriver Gavlhuset, Mette, du skriver de tyrkise. Jeg tror simpelthen, at I ikke er 3-3. Lav en af hver. Ja, det kan da være det. Så må du vælge, skriver du, Jane. Ja, oha. Nå, jamen, vi kan jo lige tænke her, fordi at hvis jeg det her, det, så kunne vi bruge det her som baggrund heromme. Og jeg ved faktisk, at man kan embosse på, altså heat embosse på det her. Men der vil jo allerede være noget mønster på. Og denne her, så skulle den måske ligge som kant rundt om. Hvordan vil det fungere? Det fungerer faktisk ikke specielt godt. Og denne her, så vil man lave den her som baggrunden. Jeg tror faktisk, at jeg så går med de turkise først. Så ser vi, om vi når at lave et til med denne her, eller om vi skal tage en ny skitse. Så vi kører det ind med denne her, med den turkise. Hvad skriver du, Jane? Når jeg er en af hver, så kan vi vælge bagefter. Ja. Så kan I stemme og alt muligt. Lav to kort. Og Mona, hej Mona, velkommen til. Du skriver højre, så det var også de turkise. Okay, vi prøver med de turkise, så ser vi, hvad der sker. Så nu skal jeg lige finde det karton der i min kartonkasse her. Yes, det var den, og så skal vi lige have en spray. Spray stain, hvad farver vi ud i? Crack pistachio. Nej, det var sandwich patina. Det var green bow. Crack pistachio. Yes.
Hvordan har I farveprøver, hvis der er nogen af jer, der altså laver sådan noget farveprøver? Jeg ved, der er mange, der har dem som tags også. Det har jeg også selv haft i mange år. Altså på tags, hvor at jeg havde for eksempel alle de stressed spraystains sammen i en tag. Ligesom på sådan en ring, og så kunne jeg se dem sammen. Det, der irriterede mig ved det, det var, at jeg ikke havde alle mine farver sammen. Så jeg blev ligesom ikke inspireret til at bruge for eksempel Distress Spray Stain, når jeg kiggede efter ensfarvet karton. Det var sådan meget opdelt, følte jeg. Og det var noget derfor, jeg gerne ville komme udenom med det her farvekartotek. Det var ligesom at prøve at se farverne sammen, alle sammen, så jeg fik brugt det mere. Men jeg vil vildt gerne høre, hvordan I gør. Ja, Jane, du har dem som tags. Ja, men det har jeg virkelig også gjort i mange år. Også oxide-sværter og alt muligt. Jeg tror stadigvæk, at jeg vil have min embossingpulver som tags, fordi jeg kan godt lide at se dem på både mørk og lys karton. Nå, men nu prøver jeg lige at skære ud i det her. Og så lad os se en gang, hvis vi skal have den turkise her, som den der baggrundsfarve her. Så skal vi have den, så den har en lille smule kant rundt om. Det går vi lige der til side. Det er da lidt træls, var, at lyset lige sådan skiller der. Kan jeg gøre noget ved det? Det er nok fordi min holder, den er lige der. Ja, det må vi fikse til næste gang. Nå, men jeg tænker, at på skitsen, der har vi ligesom en kort base. Jeg er ikke helt sikker på, om den skal være hvid, eller hvad den skal være herude i kanten rundt om. Men så har vi et lag her, og det er det, jeg vil have, der skal være mørke turkist. Eller vælger. Fordi det kunne også være ret fedt. Og så have de mørke. Nej, jeg vil have den mørke turkis. Bum. Så hvis vi laver det helt almindelige kort. Jeg ved godt, jeg er ret tæt på. Det er kun fordi dem til jer, der ikke var her i starten. Mit kamera ville simpelthen ikke fokusere. Så derfor er jeg nødt til at komme helt tæt på, på min plade her. For at kunne få lov overhovedet at fokusere. Det er ked af, jeg skal nok få det fikset. Men det må lige være sådan i dag. Lad os se, hvor langt er det her. Det er 15. Godt. Så laver vi det lige som 10,5. Se, hvad virker det her skævt. Det virkede mere lige det der. 10,5. Gange. Nu kører vi det helt ud til, for så kan vi altid cutte det ned. Det kunne være flot med sådan en, hvad hedder det? Nu fik jeg lige en idé. Det kunne være flot med sådan en kant af noget, hvad hedder det? Foliekarton eller glimmerkarton rundt. Det kigger vi lige på. Som kant inde bagved. Det her, det var det ekstra stykke. Nå, så langt så godt. Så skal vi lige have nogle cirkler her. Skal vi have 3 cirkler med det her karton, eller skal vi vælge noget? Der var faktisk et ark mere i det her kit. Der var faktisk også de her. Jeg ved godt, det er mega tæt på. Men jeg lover at gøre det bedre næste gang. Men det kunne da også være mega flot, hvis nu vi lavede sådan nogle cirkler i det her, som lidt lå bagved. Og så var det sådan denne her, som ligesom blev poppet op. Det tror jeg, vi gør. Se, hvis vi skal have plads til dem alle 3 her, så skal de jo ikke være for store. Og det her er jo egentlig, hvis I har prøvet det, altså lidt sjovt, det er derfor, man skal prøve sine dies, inden man eller når man får dem, bare i hvid karton, fordi de her er jo faktisk, hvis man tænker, man bare har købt sådan die-sæt med cirkler, ikke? Så bliver man lidt overrasket, når man så standser dem ud, fordi det er jo faktisk sådan en
ramme. Altså den skærer både her og her, så den skærer sådan en ramme rundt. Men så kan man så bruge det herinde. Men det er bare ligesom, man ikke regner med, at man får den yderste kant her som cirkel, fordi det er ikke det, man får. Men det kunne godt være de her, vi fik her. Så vi lige tager skitsen. Ups. Og så måske noget, der var lidt mindre. Bum. Til at køre om bagved. Sådan her. Ik? Det kan være, det bliver noget værre sprøjt, det her. Det finder vi ud af. Så må vi justere. Så hvis vi siger, at vi gerne vil have, det kunne være ret flot med sådan et, skal jeg huske, jeg er uden for kamera her, med sådan et øje der. Skal vi bare tage det, eller den her? Nej, vi skal have en fjer. Vi tager det her. Nu klipper vi lige midt i det hele, og så får vi det til at fungere. Har I nogensinde tænkt over det der med, at så sidder man med et stykke mønsterpapir, og så ser det bare skide godt ud i tanken, og så når man får det klippet ud, så er det bare noget værd råd. Måske det skal være hernede i stedet for. Det tror jeg egentlig kunne være ret fint. I har svaret alt muligt. Det skal jeg lige huske at læse. Altså, I kan jo se her, ikke? Det der med, at så lige pludselig har man den der kant. Men det kunne jo også blive mega fedt, fordi så kunne vi poppe det lidt op. Ikke? Så kunne vi poppe det op sådan her, med lidt skum eller et eller andet. Det kunne være flot. Vi lægger den lige til side, og så ser vi lige her, hvad vi har. Hvad skriver du, Jane, som tags, mærkeopdelt tags? Ja, lige præcis, det var sådan, jeg havde det. Mette, du skriver, jeg er ikke så tjekket, at jeg har farveprøver. Måske en dag, jeg også har det. Og tak, Jane. Tak skal du have. Det er også dejligt, at du er med. Måske vi ses, Jane, til nogle af messerne her til foråret. Skal du med på convention eller sam? Eller måske du skal til Scrappy Icing? Det skal jeg godt nok ikke, men det kunne være, du skulle til nogle af de andre. Hvad siger du, Solbrit? Er cirklerne på skitsen ikke samme størrelse? Lad os prøve at se. Altså, jeg tror faktisk, den der er lidt større. Fordi hvis man lige tager en lineal. Kan I se noget her? Så lige, hvis man lægger den hernede, så kan man faktisk se, at den her den går længere ned end de to andre. Kan du se det, Solbrit? Så jeg tænker, at den her er lidt større. Og det er nok også sådan rent visuelt, at man har et fokus, fokuspunkt på denne her i midten, og så de to andre er egentlig sådan, kammeraterne, der støtter op bag omkring. Det var den første. Så lad os prøve at se her. Så skal vi have nogle små cirkler ved siden af. Og jeg tror bare, det skal være sådan lidt baggrundsagtigt, men det må godt være noget, der alligevel er sådan lidt... Og der sker lidt. Jeg synes, den her, det her hjørne heroppe, det synes jeg simpelthen er så flot. Det kunne jeg godt tænke mig at bruge til et kort for sig. Men jeg har heller ikke lyst til, at det skal være de der store øjne. Måske skal det være... nu er jeg udenfor. Hernede. Ikke? Det kunne være fint, bare det var sådan... Ja, det er det, vi gør.
kan være to her. Det tror jeg godt, der kan. Og så i starten her, der fortalte jeg jo om, at det var Mette, der, Mettes kreativitet, Mette, som har inspireret mig til at lave de her lives. Og Mette, hun er jo så tjekket. Hun har jo sådan et foto heroppe i hjørnet af sig selv, så man kan se hende, mens hun laver lives. Og det synes jeg bare er mega sejt. Det vil jeg også gerne have. Men jeg tænkte, jeg starter lige med én ting ad gangen, og så kan vi udvide efterhånden. Sådan der. Ved I hvad, jeg tror allerede nu måske, at den her den bliver for turkis til. Men nu går vi lige med tanken. Men det er det der med, at man, når man så får stanset det ud, så er det ikke sikkert, at det helt fungerer alligevel. Jeg ved godt, der er lige lidt farveforskel på skærmen her i forhold til det i virkeligheden. Hej Aino, velkommen til. Og hvad skriver du, Marianne? Du kommer til Lisbeths skrabtræf i Herluf Magle, og håber, jeg kan komme på besøg til sam. Hvornår er der skrabtræf med Lisbeth? Hvornår er det, Marianne? Og Jane, du skriver, du kommer både convention sam, og jeg kommer også til Osted Icing. Du er over det hele. Du kommer. Fedt, fedt, Jane. Og Susan, du skriver, hvad med ringen i nogle glimmer eller folie? Ja, det kunne også være flot. Gode idéer. Se her, hvad vi ender ud med. Så langt, så godt. Der skal i hvert fald helt klart ske noget på den her baggrund. Det er helt sikkert. Men hvad? Jeg tror faktisk, at jeg gerne vil have, at kanten bliver mørke turkis, og så laver vi et lag med det her spraystain. Så det gør vi lige. Og til karton til det her spraystain, der synes jeg faktisk, at det her Gavlhusets alkoholpapir, det er helt vildt godt til det der spray. Det havde jeg ikke lige regnet med, fordi det er jo til alkoholmarkedet, men det virker altså helt vildt godt. Panel ud af det. Men jeg tror bare, at jeg skærer det i. Undskyld, jeg skal lade være med os. Jeg håber ikke, der er nogen, der har høretelefoner på. Så fik I da lige et ordentligt chok. Jeg skærer bare ud som almindelig A6-størrelse, altså i 10,5 gange 14,8, fordi så har vi lidt at skære til af. Når det kommer til det her spray. Jeg tror simpelthen ikke, jeg kan få min sprayboks ind under her. Nu prøver jeg lige. Så flytter vi lige det her, så vi ikke ender med at... Så blev det lidt utydeligt igen, eller hvad? Ja, undskyld mig, Janne, du har høretelefoner på. Ja, så bliver det altid utydeligt. Det går ikke. Nu håber jeg ikke, at jeg fik ødelagt den der. Den er godt nok sensitiv i dag. Det må vi lige arbejde på.
Ja, du er ude af fokus. Det er nemlig rigtigt, Jane. Skal ikke have noget. Den skal ikke... Den gør det ikke let for mig i dag. Hæng lige på. Nu vil den bare slet ikke fokusere. Der blev det skarpt der. Næh. Amen altså. Vi prøver lige at zoome ud. Undskyld, hvis I bliver helt forvirret. Det driller mig i dag, det kommer. Der vil den gerne. Så prøver vi at se, om vi kan få det til. Mette, du foreslår, at jeg skal lægge noget ensfarvet karton, som den kan fokusere på. Det vil den ikke. Det vil ikke dyt. Nå, hvad gør man så? Altså, man skal nærmest være tekniker for at lave sådan noget live her. I må altså blive helt søsyge. Prøv lige at se, om jeg kan løse det. Så den vil godt, hver gang jeg gør sådan her. Ej, det var da surt. Nå, det kan da godt være, at det var den live. Men nu jeg ikke kan få den til at fokusere. Nå, det er sådan, du ser uden briller på, ja. Hvad skal lunde? Den skal have briller, mit kamera. Det var da underligt. Altså. Den vil bare ingenting. Ja. Jamen, det var vist den live så, fordi at jeg kan da ikke rigtig få den til at fokusere. Så, jo. Hvad sagde du, Mette? Kan du slå noget autofokus fra på kameraet? For det er sikkert det, der driller. Det ved jeg da ikke, om jeg kan. Men hvis jeg går ud af den her, så lukker jeg jo live'en. Så vi kan lige prøve at se, om jeg kan... Det hjælp ikke. Det hjælp heller ikke. Nå,
Det kan jeg ikke lige finde ud af, hvordan jeg skal rette. Ja, jeg prøver at gemme den her live, og så prøver jeg at starte en ny. Så ser vi, om den vil det. Det er jeg ked af. Jeg bliver nødt til at prøve noget andet så. Tak for jeres tålmodighed. Jeg prøver lige at hoppe på igen lige om lidt igen med en ny live, og så se, om jeg kan få den til at autofokusere der. Hej!